sådan af hovedet, så armene og benene. Og så gravede hun bare i sandkassen, og så fandt hun et skelet af en dinosaur dernede i sandkassen. God. Hvad var det? Ser du en tegnefilm, eller hvad? Ja, den er My Little Pony. Oh. Yes. Hvordan kan du lægge en død dinosaur dernede, som der er blevet til et skelet nede i sandkassen? Kan du ikke huske, da vi var i, var det i Knuttenborg, tror jeg engang, hvor at, vi gravede efter dinosaurer i en sandkasse? Ja, ja, ja. Velkommen til den her video. Lige nu snakker vi om dinosaurer. Mm. Og vi har spist morgenmad, Malle har spist sent, det er derfor hun ikke lige er med i samtalen. Og ved I, hvorfor vi gør det? Nej. Det er jo fordi, vi har lavet en minigolf-video på gamingkanalen. Nå, ja. Hvor vi spiller på dinosaurbanen. Og den er kommet på nu. Dinosaurerne kommer, og den er på nu, så skynd jer over og kig på den og abonner på kanalen. Men vil I høre, hvorfor vi taler om dinosaurer? Ja. Mm. Det er fordi, jeg sagde, at Michelle, ikke? Hun... Hun sagde jo, at der findes for meget lang tid siden, der findes rigtige dinosaurer. Ved du, hvor mange år siden? 1000 år siden. Altså. 65 millioner år siden. Så mange år siden. Ja, ja, for du har gået meget op i dinosaurer, Thomas. Jeg har gået meget op i dinosaurer, ja. Du har da haft bøger og sådan noget. Men det har været sjældent, man finder deres skelet og sådan noget. Jo, det er nok meget sjældent. Men der er nogen... Så vil jeg hellere finde hovedet. Jeg tror, der er mange steder over i USA, ude i ørkenen, hvor man kan finde dem, ikke? Ja, fordi der har dinosaurer ikke noget vand på sig. Nej. Så der, og så derfor kan de dø først. Der var også dinosaurer nede i vandet. Ja, det ved du, at der var en kæmpe haj, shit, som hed Megalodon. Den svømmede rundt, ligesom hejerne nu. Den var bare... Den så jeg på film. Den var bare 10 gange større end... Det var meget skræmmende. Ja. Den er ikke for børn. Den der, ja, hvor... Altså, mener du den der, hvor pigen, hun taber sin bold, og så triller den, og så kommer den der 10 gange hej mod hende, og smadrer næsten hele glasset, så hejen kan komme ind og drikke. Du har da ikke set den film? Nej, men jeg har set... Jo, jeg har. Har du? Jeg har bare ikke set hele filmen, kun det der klip. Hun har set traileren, tror jeg. Nå, jeg for det er bestemt ikke for børn. Ja, det er altså ikke også der har vist den. Jeg tror, at det er en fejl, de kom til at se den over hos. Nå ja, fordi så må de altså ikke se. Og dræber den en val. Nå, ja, det er rigtigt. En hvid hal, tror jeg. En blå hal. Nå, men mig og far en dag, du ikke var hjemme, så mig og far hele filmen. Og jeg lover dig, den er uhyggelig, så det er bestemt ikke noget, du skal se. Jeg har set den, er stor. Eller det bliver stor, må du se den. Man skal ikke passe på, at man viser børn. Ja. Men en anden ting er, at den her haj, det hedder ikke bare en haj, det hedder en... Megalodon. Megalodon. Ja, hvorfor hedder den megalodon? Det er den navn, man har givet den, da man har fundet dens knogler jo et eller andet sted. Men den eksisterer jo ikke mere. Nej, den eksisterer ikke mere. Det var skræmmende. Men har den eksisteret? Ja, den har eksisteret. Hvor kæmpe, Sofie, den var større. Ja, det er forfaderen til hajerne, ikke? Den var større end vores spisebord. Jeg ved, jeg er da godt, mand. Hallo, den er større end hele huset. Ja, måske. Hallo, det er den. Er den? Ja. Er tæt på. Og det er faktisk tæt på, Thomas. Tror, den kunne vælte en båd. Jeg tror, den var 25 meter lang. Hallo, mor, den kan æde en hel båd. Oh my god. Oh my god. Jeg er glad for, at den er uddød. Ja, det er det samme her. Hvordan uddød? Døden var... Jeg tror, rasen uddør, Sofia. Jeg ved ikke rigtigt, hvorfor dinosaurerne er uddøde. Prøv at tænke mig, at der er fødselsdag. Der er mange teorier. Også den der, hej. Det er jo også uddød. Ja, den er også uddød, ja. Men og ved... dinosaurerne, det er jo mange år siden med dinosaurerne, ikke? Nej, jeg har kun en ægte. Og det er jo nok meget godt, for det ville ikke være så sjovt, hvis man skulle møde sådan en på vej ned i Little Man. Ej, for søren, så hører man bare de der ting. Du. Nå, jeg tror lige, jeg må skynde mig ind i Little. Jeg har faktisk set en helt film med dinosaurer. Har du? Ja, og den er i, den er ikke levende, men det er sådan noget med ægte mennesker. Det er sådan noget, hvor der kommer så en mega kæmpe stor dinosaur. Og så lige nu spurgte jeg bare meget lidt frem. Eller meget frem. Og så prøver. Så har de jo taget babyen. Men det var ikke deres skyld. Fordi den havde slået sig, så den kunne ikke slippe fri. Så de var nødt til at tage den med til deres agtige bil. Eller sådan noget agtige. Ja, så campingvogn og sådan noget. Ja. Og så var det så, tog de med ind i campingvognen, og det regnede og tårnede. Og sådan noget. Men så var det, så tog de med ind, så tog de det der gips på. Ja. Og så var det, men så kom mor og faren, og de er begge store. Højere end den der big high, tror jeg. Ja, det er det ikke. Men så kom de, og så væltede de hele den der campingvogn. Var det en T-Rex? Nej, så var det, ja. Og så var det, så gav de jo babyen, eller... ja, så gav det babyen, men så troede de, at de var væk,
Men så væltede de bare hele den der campingvogn. Så hende der dame, hun var lige ved at falde ud over en helt kæmpe klippe, man. Hun kunne dø, fordi der var vand her nede i bunden. Men der var ikke nogen fisk eller hajer. Du har da også set den der. Hvad hedder den film? Det ved jeg ikke, men der er også et Lego af dem. Hvor ser den han? Vi har set den der, sådan der til voksne. Nej, hvorhenne? Den der til børn. Hvorhenne? Vi så den hjemme hos Nadia. Det må jeg lige sammen, Nadia. Det må du ikke. Når vi sjældent har sat den på, så kigger jeg bare med. Ja, I må ikke kigge med. Så når jeg spurgte, om jeg må kigge med, så sagde hun, ja, det er for børn. Okay. Det er vist en misforståelse. Det er vist en misforståelse, fordi man skal passe på. Jeg har gerne set det der landet for længe siden. Jamen, jeg har allerede set hele filmen. Det er også mere, fordi jeg er bange for, at I får mareridt om natten. Ikke? Det er derfor, jeg ikke skal se noget for til voksne. Ikke? Ja. Det ville ikke være så godt, hvis de fik mareridt. Nej. Og jeg har som sagt fået farvet mit hår her til morgen. Og hvis I vil se videoen, skal I lige gå ind på YouTube, Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne, Sofia. Hvad er det, du laver i baggrunden? Jeg tæsker. Skal vi spille Vi skal gå ind på min YouTube, Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Hvis I vil se helt fra starten, hvordan jeg farver håret, og hvordan jeg skyller ud, og hvordan det alt ser. Og I ser også nogle andre ting. Noget nyt, jeg har købt og gjort fint ud i haven, og sådan nogle ting. Hvad er det? Så husk endelig at abonnere også på hyggehjørnet. Du har set i går, da du blev coronatestet. Jamen, den ligger også på hyggehjørnet. Hvis ikke jeg har set den, så blev Sanne coronatestet i går. Så der skal ind på Sanne Ville Family igen, Sannes hyggehjørne. Nej, jeg forsvarer i morgen. Men denne her morgenmad, Malle har jo som sagt spist og gået ind på sit værelse for at spille videre. Vi skal også hygge i dag, så ikke Malle sidder hele dagen på iPad'en. Vi skal ud og svømme, skal vi ikke det? Jo. Vi skal ud i vores Amazon-swimmingpool. Ja, der kommer en alligator over den grønne sump. Der, jeg ved ikke, hvorfor vandet er enormt grønt ude i vores badebassin. Thomas, du lover altså at holde poolen. Jamen altså, vandet er jo godt nok, og der er masser af klor i, og der er ikke nogen bakterier. Nej, du tester det. Der er bare alger nede på bunden, og problemet er, at vi kan ikke rigtig suge dem op. Så vi skal have en støvsuger næste år. Det er også nogle virkelig farlige dyr. Yeah. Ja. De er ikke særlig store, det er bare sådan nogle her, så hele vejen ned til hele. Men det er bare sådan noget, hvor det hovedet det er bare helt rundt, og så her er munden jo. Oh. Altså, men de har næsten ikke nogen øjne, fordi man kan ikke se deres øjne. Det men de har tænder helt rundt om, helt rundt om, helt rundt om. Helt ned til halsen har de tænder. Nej, det er virkelig farligt. Er det fantasidyr, eller? Nej, de er virkelig. Men de findes ikke i Danmark. Det er bare heldigt. Hvor du set dem? Jeg tror, de findes i Afrika. Altså. Hvor du set dem, han, Sofia? Altså, der er nogen. Altså, der er så en. Ikke, så en mand, ikke? Ja. Han leder jo efter dyr og sådan noget. Ja. Så han har prøvet at blive stukket af mange ting, eller bit eller noget. Så han har prøvet at blive sat, så den bider jeg fast. Og så den sidder fast på armen, og så får han sådan nogle sugemærker på, så tror du, det er en ile? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er en ile. De lever altså også i Danmark. De lever i vandet. Søer og sumpe og sådan noget. Og jeg har engang blevet bidt af en ile. Har du? Så sidder de fast der, og så kan man sådan ligesom, så skal man trække dem af. Ja, det er det. Ej, hvor ulækkert. Ja, og så bløder det, fordi de putter noget ned i såret, så blodet det bare strømmer ind i munden på den. Den lever jo af blodet. Ja, lever den i svømmingpoolen? Nej, det gør den ikke. Det kan jo i søer og sådan noget. Jeg kommer altid til at forbinde en ile med en tæge. Jeg tænker altid på en tæge, når jeg tænker på en ile. Den gør jo også lidt det samme, ikke? Jo. Den bor så også. Men har så en ile, har den tænder helt hertil? Ja, det ved jeg ikke, men den har i hvert fald. Ja, den har sådan en rund mund, ikke? Og så suger den så fast. Og så, og så de laver den. Jeg tror, den ligesom rasper, men de rasper et hul i huden. Men de er ikke så små her, eller sådan noget. De kan godt blive så lange, sådan nogle iler der. Og så bliver de helt tykke. Ej, hvor er det ulækkert, Thomas. Ja, det er ikke så lækkert. Men man kan godt lide det. Det ligner sådan lidt en regnorm. Man kan ikke møde dem på stranden, hvad? Nej, de lever i ferskvand. Altså i moser og søer? Ja. Okay. Jeg skal ud til mor, kan du ikke huske der på, hvor vi boede i Osted med den der gade her? Jo, hvor vi prøvede os. Og der fandt jeg en død fisk. Ja, og vi kiggede på frøer, da vi boede i Ringsted. Og så med hjem. Ja. Det var dengang, far arbejdede meget, ikke? Ja. Der arbejder far ikke hjemmefra, da han er stadig hver dag. Han arbejder stadigvæk meget. Ej, han arbejder hjemmefra, skat. Ja. Men han har måske prøvet meget. Ja, far er nødt til at sidde på sit kontor og passe lærerbarn en gang imellem. Men prøv at høre her. En gang imellem. Og nogle gange er der tyk, hvor meget du får lavet, skat. Nej, men det er jo fordi, jeg ikke følger med i det hele. Ja. Du, jeg ved jo, du er god, men
Det jeg vil sige er bare, kan I huske dengang vi boede i Ringsted? Der arbejdede du ind på sygehuse. Ja. Og der var jeg meget alene med Malle og Fia. Fra tidlig morgen til du var hjemme ved femtiden. Men det er jo som alle andre, kan man sige. Men der begyndte jeg også at lave mange videoer, fra jeg boede i Ringsted. Eller vi boede i Ringsted. Hvor Malle og Fia kun var 2 år og 4 år. Og hvis ikke I har set de videoer, de er så søde. Og Malle og Fia var kun 2 og 4 år. Og jeg kan huske, at der er masser af æbletræer. Malle går med sådan en lille kurv og samler æbler, fordi vi skal lave æblekage. Og i den periode sov Nadia og Brian og Holly rigtig meget hos os, fordi det var langt for dem at køre fra Jyllinge til Ringsted. Det er 2-3 kvarter eller sådan noget. Så vi lå dem tit sovende med Holly. Og Holly var ikke engang et år jo. Nej, det var hyggeligt. Jeg tror også, hun lærte at gå, mens vi boede. Ja, vi har masser af videoer. Vi har faktisk 4.000 videoer. Så der, I kan se helt tilbage til, Sofia var et år. Jeg kan huske en gang, da vi legede fangeleg, og jeg gjorde det for skrækket. Så du tissede bukser. Jamen, det var også ud Ringsted. Den tror jeg faktisk, de kan google. Ja, jeg tror også. Sande tissede bukser. Sande tissede bukser. Det var ikke sjovt. Det var faktisk pinligt. Det var pinligt. Ja, det tror jeg sagde. Og så skreg jeg så meget, at jeg tissede bukser. Det var ikke sjovt. Pinligt, altså. Pinligt. Skal du så meget, at hans nabo kunne høre det? Ej, jeg tror ikke. Nej, det ved jeg ikke. Nej, Ros Torlo er jo ikke i nærheden dengang, skal jeg. Vi boede i Ringsted, den her. Det kunne godt være, det kom helt... Ej, til Rostov, der er langt fra Ringsted til Rostov. Nå, men du er hurtig, Sofia. Jeg var der dig. Tak, fordi du er med på den her video, og vi skal nok lave... Hvad er det, vi skulle lave i dag, sagde du, Sofia? Bade. Ja, men du sagde, at vi skulle lave en speciel video i dag. Nå jo, hvor vi tager længst. Ja, nå. Vi laver i dag en video til den engelske, så hvis ikke I abonnerer mig ind på Sanne Ville Family. Ikke en dag, men en dag. Sanne Ville Family in English. Hvad hedder den? Ja, jeg havde ikke glemt, hvad den hedder. Så. Men der laver vi en video i dag, hvor vi prøver at tale engelsk. Så rigtig dejlig dag, og jeg håber, I nyder det fantastiske vejr. Også god weekend. Og tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Hej.